Hej igen. Så hedder det semifinal i morgen mod Kroatien. Det var fedt. Ubesejret indtil nu. Jeg havde ikke lige regnet med, at det ville blive så voldsom en sejr mod Island. De plejer normalt at komme meget mere, men man må sige, at vi præsterede på et ordentligt niveau, selvom det var en kamp, hvor resultatet fuldstændig var uden af betydning for os. Men det er fedt nok, vi er gået ubesejret indtil nu. Det er gået efter planen, og man må sige, at den støtte, som vi har fået indtil nu i boksen, den er helt enestående. Det var virkelig, virkelig fantastisk, selv i sådan en kamp, hvor et resultat ikke betød noget, at folk var der, og der blev jublet, og det var på virkelig, virkelig højt niveau. Det var virkelig sjovt. Men nu er det jo sådan, at nu starter turneringen for alvor. Det er det her, som vi har håbet på, og vi har glædet os til at være en del af, og komme til semifinalen, hvor vi skal møde Kroatien, som er et utroligt stærkt hold. De har tabt en enkelt kamp indtil nu mod Frankrig, men ellers så har de også gjort rent bord i resten af kampene. Det er jo sådan, at jeg har en holdkammerat der, og en gammel holdkammerat også i Gorgori, men jeg spiller sammen med Domagoj Duvnjak, som lige i øjeblikket ligger til at blive kåret til nok verdens bedste spiller. Og fuldt fortjent, hvis jeg skulle pege på en, ville det også være ham. Han har virkelig, virkelig spillet en god sæson. Men han er jo en af dem, som jeg render rundt og træner med og spiller med og til hverdag i Hamburg. Og en af mine rigtig gode venner dernede. Laver mange ting med ham uden for banen, både sammen med ham og hans kæreste og min egen kone, Så det bliver en sjov situation, lidt mærkeligt, men det er heldigvis sådan, at det har vi prøvet masser af gange før, og det er jo selvfølgelig, det der er det mærkelige ved det er jo selvfølgelig, at man vil jo gerne, dem man bryder sig om det bedste, men nu er det engang sådan, at vi kommer til at spille på hver sit hold nu her med landsholdet, og det er selvfølgelig en af os, der kommer til at skulle gå ud med slukket drømme, og det er selvfølgelig ikke sjovt, men det hører til sporten, og jeg håber selvfølgelig, at det ikke er mig og Danmark, der går ud med vores drøm slukket. Vi skal ind og vinde den kamp. Det må jo så betyde, at det skal være hans drøm om guld, vi skal ind og slukke. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men sådan er betingelserne. Han vil lige så meget vinde, som vi jo gerne vil. Men lad os nu se, For at komme ind på noget andet, så vil jeg snakke lidt om min egen præstation indtil nu i turneringen. Jeg synes egentlig, at jeg er, hvor jeg skal være. Kommet fint videre efter 3 brændte straffekast i træk til at starte med. Jeg synes, jeg spilmæssigt har været fint med og godt afslutningsmæssigt, men det har ikke været specielt mange bolde, der har været at arbejde med ude på højrefløjen. Spillet ligger normalt til, at vi får mange afslutninger på fløjen, men man må sige sådan, at den her gang, der har chancerne opstået tidligere i forløbet, så de 3-4 ekstra afleveringer, vi normalt plejer at have i vores spil, de er der ikke den her gang. Vi har haft held med at komme til chancerne for bagspilspositionerne, og det er jo i og for sig fint nok. Det handler om, at vi vinder. Selvfølgelig kan man altid håbe på, at man får nogle flere afslutninger, men så længe at vi vinder, så er det fint. Det handler om holdet og ikke ens personlige præstation. Og man må altid sige det sådan, at man kan altid få muligheden for måske at gå ind og afgøre en kamp. Det handler om at være der til stede, når det endelig er. Det bedste eksempel, jeg måske kan give på det jeg kan faktisk ikke huske, om det er en VM-finale eller hvad det er, men det er i hvert fald Sverige mod Rusland, tror jeg det er, hvor den ryger ud i forlænget spilletid. Og pludselig så vælger den svenske træner at sætte Pia Thorsson ind, som jeg tror det er Pia Thorsson, eller også er det en højreback, de har, men han har ikke spillet hele kampen i hvert fald. Og så fuldstændig iskold og kommer ind og vælger at gå ind og lave 3 mål og afgøre kampen. Og det er lidt min pointe, det er, at han har siddet på bænken 60 minutter og egentlig ikke rigtig kunne gøre så meget, men træneren vælger at give ham tilliden og smide ham ind, det er det allervigtigste, og der vælger han bare at slå til, og det synes jeg er et godt eksempel med, at man skal være der, når det er, muligheden byder sig,
Og det kan være, at man ikke spiller 60 minutter, det kan være, at man kun spiller 5 minutter eller en halvleg, men når man endelig er på banen, så handler det om at give fuld gas. Og det kan være, at jeg står i en semifinal og får lidt flere afslutninger, end jeg har fået indtil nu, og så handler det om at score på dem. Nu er det virkelig spidser til, og modstanderne er, må man sige, lige gået tak op i niveau, og det skal vi så også. Så det sidste, jeg vil gøre, er jo selvfølgelig at appellere til, at det skal I selvfølgelig også som fans. Dem, som kommer i boksen på, det vil sige morgen på fredag. Der skal I virkelig være der, og vi har virkelig brug for jeres støtte. Og ikke noget med, at I ikke har været der indtil nu, men nu er det virkelig gæld, og nu handler det om at hylde de kroater fuldstændig ud af hallen, så vi kan nå i den finale. Men tak for støtten, og der kommer nok en videoblog forhåbentlig efter en sejr i semifinalen. Tak for den her gang.